Så de her to eksempler, at vi har den åbne, kan man sige, kommunikation, som ikke er underlagt de klassiske offentlighed, den klassiske kommunikationsstruktur, som vi ser Facebook, diskussioner osv., kræver en ny type normer, en ny type, kan vi sige, kommunikationskultur, og dermed en ny type dannelse. Det forhold, at vi så at sige får en spaltet eller virtuel fragmenteret, nogen vil sige, identitet, fordi vi hele tiden deltager som mennesker og kommunikerer det i forskellige sammenhæng, hvor vi egentlig har forskellige identiteter, det er også en type ny, radikal ny situation i den digitale kommunikation. Så det er to eksempler, der udfordrer vores forståelse af, hvad vil det sige, kan man sige, at formulere sig, diskutere, være sprogligt aktiv og opføre sig ordentligt. Og det kan man sige, det er typiske eksempler på udfordringer til digital dannelse.